Vi har altså lagt op på Instagram og YouTube, at vi laver den her 100 spørgsmål og beder jer om at stille spørgsmål. Det er simpelthen gjort. I har stillet os over 1000 spørgsmål, og her vil jeg så svare 100 af dem. Så det kommer til at gå rigtig hurtigt. Håber, I kan lide det, og håber, I synes, det er underholdende, at det går lidt stærkere end normal Q&A-sidekæde. Og du snakker også rigtig hurtigt lige nu. Husk at like den her video her, abonner til kanalen, og så skal du altså huske at købe vores chips og stemme på os i Kims Chips Battle. Link er lige nede i beskrivelsen. Let's go. Kan I bedst lide folk fra Næver eller folk fra Odense? Man kan sige, at vi er født og opvokset i Odense, så her har vi en masse gode kammerater. Fra Næver, det er jo her alle vores gode kammerater i København, de kommer fra. Jeg vil sige, den ligger sgu lidt 50-50 på den her. Skal vi starte have en pilsner? Det skal vi. Hold kæft, mand. Jeg er lige ved at tørste. Det ligner en bøtte snus i Oskars lomme. Det er ikke snus, det er voks. Jeg har altid en bøtte voks i lommen, så jeg lige kan lige fikse hårdt. Ja, altså, hvis der er nogen, der mangler. Ja, nogen, der mangler voks. Hvordan man finder ud af det? Hvordan man finder ud af det? Han kommer aldrig nogensinde til at finde ud af, hvad det er. Det er voks, der er i lommen. Det er voks. Ja, det kan jeg bare sige, det er jo. Hvornår holder I meetup i København? Den 19. marts, der kommer vi altså til Lyngby Storcenter, og der kan du altså komme og møde Oscar og jeg. Hvis I skulle vælge et andet arbejde, hvad skulle det så være? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at være sådan vinsmager eller ølsmager eller sådan noget. Prøv at tænk, det er ens arbejde at møde op, og så lige smage den her droge, hvad smager den af? Er den god nok? Og så på sådan en arbejdsdag, så når du bliver en lille smule stiv undervejs også. Det er jo det perfekte job. Det kunne være luksus jo. Hvem har den bedste stil af jer to? Det har Oscar 100%. Hvorfor er jeres chips så gode? Altså, stop med lidt. Altså, du finder ikke en bedre kombination af smage, altså. Er det nogle gange irriterende at være kendt? De eneste gange, hvor jeg synes, det er rigtig irriterende, det er, når jeg står og prøver at spise en rolade i fred ud foran Netto. Hvad prikker os i øjnene? Hvad er jeres største bummer inden for YouTube? Vi havde sådan en ting på et tidspunkt, hvor vi, når vi startede vloggen, så smed vi bukserne og underbukserne og stod helt nøgen, og så var der sådan en brik foran vores, du ved. Men jeg havde så ikke lige tænkt over, at i spejlbilledet fra vinduet, der kunne man altså se alt. Altså, man kunne se alt. Nummer 2 bummer, den største bummer overhovedet, det var, Elias kom til at leak alle vores e-mails og vores koder til YouTube, til e-mail, til Instagram, til alt. Der er faktisk blevet lavet en video om det. Hvordan er vejret? Det er luksus. Hvem er jeres yndlings Asian YouTuber i DK? Der er ikke nogen tvivl om, at Mathias Ung, ham har vi altså været fan af rigtig længe. Fik fornøjelsen af at møde ham her for ikke så længe siden, inde på Søpavillonen. Kæmpe fan herfra. Hvor stor er den? Altså, rejen er blevet ret stor nemlig, men den er faktisk vokset næsten dobbelt størrelse, det er jo helt fantastisk. Ja, altså, han er en stor rejer, der er også nogle små rejer. Små rejer. Altså, der er både store rejer og små rejer i det her hjem. Der er lidt af hvert. Hvad er det? Hvad er det til? Ingen her. Fortæl om jeres sygeste gutterne weekend. Det var egentlig første vi havde, hvor vi rent faktisk bookede sommerhus. Ender vi på en natklub, men det gik så vildt for sig, fordi inde på den der klub, der havde vi ikke set, at det var 16+. Det ender med, at der står legit 3 vagter ved vores bord, kun for at smide folk væk. Jeg føler mig som fucking verdensstjerne der. Det gør jeg også. Elias, hvordan går det med dit plejebarn? Det går faktisk, nej, det går fint. Altså, han er vokset. Hvem har de pæneste nosser? Altså, vi kommer helt an på temperaturen, vil jeg sige. Der er jo noget forskel i forhold til tyngdekraften, at den hiver lidt mere om sommeren eller hvad det er. De er altid sådan lidt rynkede. Hvad gør I, hvis I taber Chips Battle? Ja, hvad fuck gør vi? Men det gør vi ikke. Vi stemmer på os jo. Please. Please stemmer os. Kom nu. Altså, vi skal gerne vinde. Det er rigtig gerne. Det er så, I skal selvfølgelig stemme på dem, I synes er bedst. Det skal I. Så altså, det er ikke svært at finde ud af. Nej, det er altså. Hvorfor er I ordblinde? Jamen, hvorfor er du grim? Altså, hvorfor er du grim? Det ved jeg heller ikke. Tak for spørgsmålet. Hvad er det klammeste, I har udsat jer selv for i en video? Vi lavede en video til Drøjers kanal, hvor taberne de skulle spise rå kyllingetær. Eller sådan kyllingeben. Ja, fuck man. Det var fucked up. Altså, det var det virkelig. Ja. Hvad er jeres største flex? Da vi var værter til skole-OL i Billund, der skulle vi altså have et droneklip. Så vi fik altså hele Billund Lufthavn lukket ned i 3 minutter for at kunne filme det ene klip. Hvem er ældst? Det er Oscar. Hvad er det dummeste, I nogensinde har købt? Det må nok være den her. Elias fik en bøde på 2 minutter. Nej, ja. Du købte den, idiot. Jeg købte den i hans navn. Så han fik en e-boks besked fra politiet, at nu havde han overtrådt våbenloven og alt muligt. Er I gay? Jamen, hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor er du sådan? Hvad fanden er det med dig? Du er simpelthen så skide underlig, mand. Hvornår kommer du til Aarhus? Vi er i Aarhus en gang imellem, men ikke sådan super tit. Vi er altid glade for at være i Aarhus, altid søde mennesker. Holder I med OB? OB, vi tager. Vi er bare med. Vi er der. Er Elias gay? Og det er et faktisk spørgsmål, der er kommet mange gange nu. Altså, hvad er det med jer? Hvorfor er I sådan? Hvorfor er du så skide underlig, mand? Jonas, han har altså sendt en masse rejer. Hvordan lærte I hinanden at kende? Vi starter ligesom på den samme folkeskole, og jeg kan se, der sidder en anden weird drej over i hjørnet, helt alene og sidder i sandkassen. Du vil grave lidt. Går jeg over til ham, kaster en grænkogler i hovedet på ham. Inden når ramme ham, ikke også, griber han. Tager den ned, tager en bid af den. Gemmer den ned i sit hul i sandkassen. Dækker det til, rejser sig op. Går hen til mig sådan her. Så gør sådan her. Savner I at bo sammen med Tobi og Jeppe? Jeg kan godt savne det nogle gange, men vi er altså også rigtig glade for at bo her.
Hvad er det dyreste, I har smadret? Og jeg har engang tabt en 6 liters vodka inde på en natklub. Koster 6.000. Må jeg nåede engang smage. Jeg ved engang. Ikke en drop fik jeg, så. FCK eller Brøndby? B-O-B-O. Hvad er jeres værste mareridt? Det er 100% at dø med en million på kontoen, mens jeg venter på bussen. Så så jeg en artikel her den anden dag, som døde, mens han ventede på bussen. Værste måde at dø på jo. Fordi han gerne ville spare de penge, og så har han sagt ja til byturen med drengene i weekenden, fordi han skulle spare de penge, og så han død, mens han ventede på bussen. Så lev jeres liv for helvede. Kan du sige hej Mads? Sidste gang vi gjorde det her. Ja, det gik legalt. Spiller i Fortnite? Vi er the fucking shit i Fortnite. Hvad var det, sådan noget 18. plads eller noget sindssygt? Hvor der? 4 kills, 18. plads, Mythic Pistol, det hele kørte bare, vi var hjernet i går. Er du stadig forelsket i Josefine? Jeg har aldrig været forelsket i Josefine. Hvad er jeres mening om, at de dropper store bededag? Det er hårdt. Det er svært, når de dropper store bededag. Ja, det er hårdt. Men vi skal se fremad. Kan I godt prøve at ringe til mig? Hallo? Er det Victoria? Kommer an på, hvem du er. Mit navn, det er Morten, og jeg filmer YouTube-video lige nu. Hvor? Ja. Er det Ja, det er. Det er Morten Mønster, det er det, ja. Det er Morten Mønster. Ej, det var så dejligt, at jeg skrev dit nummer på min video. Hvor er det, som de her kender, det drenge? Det er løg, det er ikke dem. Ej, det er dem, der er også Kai Elias. Har du smagt vores chips? Ja, det smager godt. Yes, tak, mand. Hvor er du sød. Hvordan har I det med at have fødselsdag på samme tid? Men det har vi det rigtig fint med. Det er jo, vi har ikke rigtig prøvet andet, kan man sige. Sig det uvisse ord. Luksus. Hvorfor bor I sammen, når en af jer har damen? Hvad hvis I hygger her? Har I nogle regler? Tør op efter dig selv. Altså, det er nok regel nummer 1. Hvad er jeres mening om agurker fra Fyn? Og jeg sværger, de smager fuldstændig vanvittigt. Hvordan fik I en kæreste? Jamen Jakob, nu skal du høre her. Det er meget simpelt. Du skal finde en, der du er sikker på også kan lide dig. Lige så godt som du kan lide hende. Så kommer du fra tequila, inviterer hende hjem. Så kører I den der bam bam bam, og så kommer det helt automatisk. Synes I det er ved at være kedeligt at lave YouTube? Og nej, vi synes altså ikke det er ved at være kedeligt at lave YouTube. Vi elsker det stadig lige så meget, som vi har gjort altid. Har I nogensinde været sådan rigtig uvenner, hvor I ikke har snakket sammen i noget tid? Jeg kan ikke lige komme i tanke om noget tidspunkt, hvor vi har været så uvenner, at vi ikke har snakket sammen. Fordi er det, der er ingen grund til det. Altså, vi ser hinanden lige om lidt jo. Altså, jeg gider bare ikke bruge tid på det. Sådan, det er fuldstændig unødvendigt at bruge tid på at være sur. Hvordan er det at få lavet sin egen chips? Det er jo fucking sindssygt. Et godt råd, hvis man gerne vil være YouTuber. Du skal bare være dig selv. Det er det vigtigste. Holder I snart meetup igen? Som nævnt, så kommer vi altså til at holde hele 3 meetups i marts. Så hvis I gerne vil vide mere om det, så skal I altså holde jer opdateret ind på vores Instagram. De kommer altså frem lige her. Hvorfor er du så lav? Det kan jeg jo sådan set heller ikke svare på, vel? Altså, til gengæld har jeg lige... Det er mere på spidsen, ikke? Sker der noget vildt for tiden? Og ja, der sker faktisk noget rigtig vildt for tiden. Der sker faktisk flere forskellige ting. Noget jeg desværre ikke kan sige så meget om, men I skal glæde jer rigtig meget til at se det. Hvad ville I gøre, hvis I ikke havde arme? Fuck, bro, så vi ikke spille Fort. Ej, skal vi ikke flække alle noobs ind på Forten, mand? Fuck. Hvor grim er Elias fra 1 til 10? Hvis 10 er det grimmeste, og 1 er det pæneste, en god 3'er. Er der sket noget i jeres liv, som kunne have ændret, hvor I ville være i dag? Ja, 100%. Jeg havde meldt mig til værnepligten en gang. Der peakede vi altså på YouTube lige det, jeg skulle møde op til værnepligten, så jeg kunne ikke møde op. Jeg kommer tit til at tænke på, hvis jeg nu var taget i værnepligten i 4 måneder, hvad det så havde gjort med min YouTube-karriere, om jeg havde været lavet det, jeg gør i dag, hvis jeg havde været mødt op på kasernen. Det gjorde jeg ikke. Jeg var i 4 måneder i samfundstjeneste i stedet for, så jeg tog ind forholdet der. Nu er jeg militærnægter. Ikke en titel, jeg er glad for. Er I stadig på fitnessgrinden? Vi træner 3-4-5 gange om ugen. Hvordan føles det at have lavet sin egen chip, som folk skal smage og vurdere? Det føles fuldstændig vanvittigt. Altså, vi har fået så hjertedød god respons for vores chips, og vi er også selv rigtig, rigtig tilfredse. Laver I fanseoptagelser for pengene, eller synes I, det er et hyggeligt samarbejde? Vi havde jo ikke lavet det gratis, så selvfølgelig vil der altid være penge i det, når vi skal lave reklame for et brand. Vi gør det altså også, fordi vi rigtig godt kan lide brandet og kan stå inden for Fanta. Skal I ikke snart score nogle gis? Det skal jeg snart. Så jeg skal faktisk ned og hente en flaske kila efter det her. Shit en dag, altså. Shit en dag, altså. Har du ærligt gået til fodbold, Oscar? Tror du selv på det? Jeg har gået til fodbold, og jeg har faktisk gået til fodbold i 12 år. Jeg vil bare sige, Dalum, U17, Elite, Master Match, første kamp, 2 assist, 1 mål. Og hvis I tror på mig, så se det her klip, hvor clean jeg rammer alle i røven her. Oh, så kom! Åh, den var clean! Fuck, du er god! Har I noget, I arbejder på lige nu? Og ja, der er som sagt noget, vi... Kan man godt lave gode videoer uden dyrt udstyr? Der er altså rigtig mange influencer og YouTuber, TikTok og whatever, der bare bruger deres telefon til at optage med. Man behøver altså ikke det helt dyre udstyr. Hvorfor så jeg Elias på stripklubben i går? Var det dig? Slet den. Jeg slet den bare.
Er I allergisk over for noget? Jeg er allergisk over for parfume på mine hænder. Det kan jeg ikke tåle. Har I nogensinde været i Midtjylland? Vi er faktisk rigtig tit i Midtjylland. Hvorfor starter I ikke på engelsk YouTube? Vi skal også lige lave vores eget fucking sprog først. Sprog først, ikke? Altså. Hvordan går det med Alberte? Det går faktisk rigtig godt. Hun arbejder sindssygt meget, og så har hun faktisk lige startet i skole. Snakker I stadigvæk med jeres venner fra Odense? Og ja, det gør vi. Vi har stadig rigtig, rigtig mange gode kammerater fra Odense. Og når vi kommer forbi Odense en gang imellem, så sørger vi selvfølgelig for at se dem og hygge med dem. Tror I skal være med i det der Simba? Prisen. Jeg kunne godt forestille mig, at vi var inviteret til et eller andet, når det nu handler om YouTube. I hvor lang tid kommer gutterne til at være venner? Forhåbentlig for altid, tænker jeg, at det er altså nogle af de drenge, jeg kunne forestille mig at komme til mit bryllup, for eksempel til min begravelse, muligvis også jo. Smager pølsemix godt? Det kommer an på, om du kan lide pølsemix. Hvad er jeres forhold til Mathias Haugaard? Mathias, ja, hvad er det egentlig? Han er vel bare lidt en bumsen der, altså han er bare... Du ved, tyggummet, du skraber af under skoen, altså jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det på en anden måde. Han er bare lidt en troller, lidt joke, altså... Bro, var det ikke der sagde min ekstra store patter, eller hvad? Hvordan er det, at min ekstra store patter? Din kæreste, hun er ikke store patter. Hvad vil du gøre? Hvad synes I om Bornholm? Bornholm, det er rigtig, rigtig dejligt. Vi skal altså på Wonder Festival igen i år, så det glæder vi os rigtig meget til. Kamera. Lige nu filmer vi på et Sony ZV-1. Hvornår har I fødselsdag? Vi har altså fødselsdag den 20. maj. Er den gyldne chip fundet? Og det er den altså ikke. Så man kan altså stadig have muligheden for at vinde et meet and greet på vores poser. Så skynd jer ud i butikkerne og se, om det er dig, der vinder den gyldne chip. Bor I sammen? Nej. Hvis I skulle være 100% ærlige, hvem er så pænest af jer to? Der vil jeg faktisk gerne være 100% ærlig, og det, der vil jeg bare sige, det er dig, bro. Bro, jeg synes, det er dig, bro. Hvad var jeres sværeste 24-timers challenge at klare? Det sværeste, vi har lavet af de to, vi har lavet, det har nok været 24 timer i en bil. Det er meget også, at vi snyder af. Vi var i den fucking bil 24 timer. Hvis I skulle være med i et reality-program, hvad skulle I så være med i? Hvis jeg skulle vælge et reality-program, så er det altså et amerikansk, der hedder Date and Relate. Og det er altså, hvor søskendepar kommer ind og skal date andre søskendepar. Og det kunne være fucking grinerende at se dig og mig i det program. Fuck, hvor kunne det være grinerende. Hvis det skulle være et dansk program lige nu, skulle det nok være Robinson eller De Unge Mødre. Er vi blevet gangster? Ja, det er vi. Vi er blevet, eller... Ja, vi er blevet gangster. Nu er jeg blevet gangster. Han har lige stået og lavet muligt shit, og så er den ikke optaget. Nu skal han til at gøre det igen. Nej, det gider jeg ikke. Nej, du gider det ikke. Hvor ser I jer om 20 år? Jeg ser mig selv sidde på min terrasse, ude på landet, på Sydfyn, et eller andet sted. I min lille havestol, med en kop kaffe, min avis, min pive og min lille gravhund. Hvad er bedst at putte på rugbrød? Og jeg kan ikke svare på den her jo. Alt løb på stang med rugbrød bedre. Åh, det fik vi her forleden af. Ja. Er Oscar ikke lidt tredje jul, når Elias og Albert er kærester, og I alle tre bor sammen? Nej, jeg føler mig ikke som tredje jul. Jeg har ikke en kæreste nu. Hvor fanden skal jeg så skal bo alene et sted? Det er bare åndssvagt. Jeg skal lige møde op her på et kontor. Så jeg skal bo lige ved siden af. Det giver jo bare virkelig god mening. Plus jeg kan spare de penge, for vi får en større lejlighed, fordi vi bor tre sammen. Det er jo pisse dyrt her i København jo. Så det giver jo virkelig god mening for mig at bo her nu, hvor jeg ikke har noget kæreste, og jeg bare går på mit arbejde og mine venner og hygger mig. Den værste følelse er, at løbe tør for chips, eller løbe tør for vores chips. Det er fandme også en nederen. Favoritmad, det er 100% laks. Hold så kæft, jeg elsker laks, ikke også? Altså, jeg elsker laks så meget. Hvis der var en laks her på min hånd nu, så ville det gøre sådan, at den var væk. Vil I helst gå ind i noget med lilletåen eller sove på den varme side af puden? Jeg vil selvfølgelig sove på den varme side af puden og fuldstændig hjernedød, mand. Skulle da ikke gå ind med din lilletå, ikke? Du kan ikke beskrive, hvilket smertehelvede du går igennem i sådan 20 sekunder. Nej, det er for sindssygt, det der. Hvorfor er Jens ikke mere med i jeres videoer? Det er fordi Jens har vi skåret af nu. Altså, han drikker simpelthen for mange øl. Han kan ikke styre det. Han er sådan en gammel, bor på Fyn, og vi bor her i København, så det, han er med, når vi mødes og ses og sådan noget. Men det er derfor, han ikke er så meget mere med, end han er. Sender du 1000 kroner over Målpæk. Og ja, det gør jeg, men der er ikke noget telefonnummer. Så ærligt synes I, jeres chips er dårlige. Men ærligt talt også, jeg er så tilfreds smagsmæssigt. Der synes jeg ærligt talt, vi ramte den lige i røven. Når du først smager en, har du lyst til at smage en mere. Hvad synes I selv er det største, I har opnået? Det er rigtig svært at svare på, for jeg synes, der er virkelig mange gode eksempler. Det der med at lave vores egen chips er jo fuldstændig sindssygt jo. Også at ramme 300.000 på YouTube er også vanvittigt, så jeg hænger lidt imellem de to. Hvordan ser en perfekt bytur ud for jer? Jamen, den starter meget godt. Man mødes nogle boys herhjemme til noget hyggedruk. Kører vi egentlig bare noget poker, får nogle drinks, har noget en sjov aften, spiller noget beerpong måske. Tager vi ind til byen omkring 12-tiden, ind på natklub eller bar eller et eller andet. Måske møder du søde piger, et eller andet. Det hører vel også til en god bytur. Er I varme? Bro, jeg tror vi er sådan noget 37 grader. Lige omkring 37 grader. Det er varmt. Det er ret varmt. Det er varmt. Hvilken video er I mest stolte af, I har lavet? Jeg må sige diss-tracket her. Dengang vi lavede diss-track på Johnny Gade, bringer bare nogle sindssygt tid frem, når jeg ser tilbage på den video. Skal I begge have en kæreste? Og nej, vi skal ikke begge to have den samme kæreste. Det vil være mærkeligt. Kan I lave en træningsvideo? Hvis du kunne tænke dig at se en træningsvideo, så like den her video her. Har I nogensinde overvejet at stoppe på YouTube?
Nej, det har vi ikke. Hvor mange guldtumpriser har I vundet? Vi har altså vundet en guldtumpris. Det var årets bedste på Facebook tilbage i 2017. Vi nåede lige at vinde en enkelt pris til guldtum, og den er vi rigtig, rigtig stolte af. Jeg er rigtig glad for. Hvem er jeres yndlings fra gutterne? Det er altså et spørgsmål, jeg ikke rigtig kan svare på. Vi elsker jo alle drengene lige meget. Hvad var jeres gennemsnit på gym? Jeg tror, det var lige omkring 5,6. Hvem er den højeste af jer? Det har vi snakket lidt om. Jeg er jo lidt højere, når vi ligger ned. Når vi ligger ned, er jeg højst. Må jeg stille spørgsmålet nummer 100? Og ja, Alexander, det må du fandme gerne. Okay, så nåede vi altså igennem 100 spørgsmål for den her omgang. Tusind tak, fordi du har set med. Og så håber vi altså bare, at du fik svar på nogle af de spørgsmål, du måske selv sad inde med. I hvert fald, så kan du altså skrive hernede i kommentaren, hvilket spørgsmål du synes var bedst. Og i hvert fald, så må du altså ikke glemme at abonnere til kanalen, gå ned på den røde knap og gøre den grå. Det vil gøre os sindssygt glade. Husk like videoen, hvis du kan lide den. Og i hvert fald, så ses vi altså bare i næste video. Vi ses. Hej. Okay.